Og dalen der, her får man det godt. Det er dalen en god det der. Hvad er over, det var? Ja, hvad er over, det var? Det var det år der, den der, kan du huske den der nummer 131, den der Clausens, den der... Der var et eller andet med dens indekstal, der gik helt i væk. Hvad var det var? Var det år, hvor Frode kom fra Bævlingen? Nej, det var det år. Det var der, hvor ham der, hvad der hedder, Højlund. Claus Højlund. Claus Højlund, ja. Det var det. Han var Roskilde Festival. Det er rigtigt. Han røg ikke, han puttede noget i pive, hvad det var. Og Mohammed. Det var Marianne. Det er med mig med baby ku, var. Det var i hvert fald, det var del med en god ku, det var. Det var del med en god ku, det var med. Den kunne del med det normalt. Det var det, den kunne her. Like her. Det var det. Baby ku, jeg er der. Hvad? Ja, meget. Der er vi bare så glade for det. Men det er jo ikke sådan, men det er helt sikkert. Ej, det ved jeg da ikke, om de kurer, hun er egentlig med deroppe, da hun var der gerne med den her prima donna. Er det så lige på overvejelse? Jamen, Tag billeder af det? Ja, hvad ved du? Jo, men ved du hvad? Jo, lillebror, hun siger jo godt nok, at jeg bruger for tid at køre med. Ja, det tror jeg nok. Jeg har nogle helt anden mening. Men hvad? Så længe jeg får kaffe og kage, så er det godt tilpas. Ja, det er den der. Ja. Men der kan jo både tage billeder af, at der er morgen dig, eller morgen min kone. Jeg har godt hørt, at det skulle være så populært for at sige det. Men hvorhen er det så? Jamen, hvor tager man sådan en træbillede? Er det sådan i et studium, eller er det i en mandsstald? Eller i en soveværelse? Eller i soveværelse? Mig og dig? Ja, jeg kan jo tage mit gårdsplads, og jeg kan tage på den lille grønne mark ude på Rig. Du må have sådan en lille grønne mark på Rig, og så... Jo, det er det. Vi kan jo gå hjem i sove og lige... Ja, det var det. Ja. Men han har jo et ordentligt patværk, jo. Jo, det er det, jeg siger. Det er det, jeg siger. Maren er vi bare så glade for. Jo, hun er en del af familien. Apropos patværk, lille mor, ikke godt? Ja, det er jo. Ved du hvad, når hun lige ligger og rykker, så laver man lige, ja. Så får vi her. Jo, men vi er jo ikke lavet penge. Hvad koster det egentlig? Ja, hvad koster det? Men det kommer an på, om det skal være i farve eller uden farve. Farver? Du mener sådan sort-hvid, ligesom... Jamen, tænk over, hvad koster det egentlig? Ja, men vi kan jo både lave små billeder. Lav det hele, Louis. Hvad koster det egentlig? Hvad koster det, hva'? Ja, men ja, det er jo lidt langt. Så kan du jo skifte lidt bryllupsspil ud med måske dig og Maren, eller Maren og jeg ved du ikke. Der kan det ikke være. Det skal jeg da vise dig, ja. Og ved du, så er der Solvej. Hvor holen da. Men hvad koster det? Nej, prøv nu lige at se, hvordan han står derovre. Og siger jeg, det er hver gang, der kommer de store patværker der. Og ved simpelthen ikke, hvad det er. Altså, og ved simpelthen ikke, hvad det er. Fatter, og sat noget kage og noget kaffe herovre, og han bare, du snart klar til tomater og alt, hvad? Hvad ved du går på indekstal der for noget? Ja, indekstal, det er noget, der kommer her.